Hej, jeg hedder Jesper. Jeg kommer fra Beringslagteren. Og hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Spiskammeret. Jeg har taget et par stykker kød med til grillen her, som der er blandt andet Kort de Bøffen her, som er oksehøjreb med ben på, som er fantastisk at lave i grill. Man tager lige og bruner den rigtig godt i smør med masser af urter, timian, lidt rosmarin og godt med salt. Så er det vigtigt, når man bruner den i smør, der skal meget smør til, som Brønne Prise de siger. Man starter den på alle sider, det vil sige, at man starter den også på højkanten heroppe og på begge sider, og så er den egentlig klar til at komme i grillen. Cirka 30 minutter ved 200 grader, og så lader man lige stå og hvile en halv times tid. Så er den klar til servering, hvor man tager den ind på bordet, og så trakterer man ind på bordet, lige skærer benet, løsner benet, og så skærer man ellers i pæne skiver. Har du lidt godt tilbehør til, Lene? Altså, der står jeg og tænker på, til sådan et stykke dejligt kød, der er med grillede grøntsager, årstidens grøntsager, vil jeg da anbefale. Og så smører den godt med noget rapsolie, med lidt krydderi i. Og så måske nogle af de gode salte, der står derhen ved dig, Jesper. Ja. For eksempel et godt stykke, et godt brød, vil jeg sige. Bestemt også gå der til, ja. Eller lidt bacon. Bacon asparges. Eller med lidt med spejeskænke, hvis man ikke er så meget til bacon, som også er rigtig fint. Det er også rigtig lækkert. Og små kartofler kunne man også. Små nye kartofler, ikke? Ja. Vent lidt olie, og så lidt godt krydderi. Ja, og hvis man er til lidt sauce, så en god bearnaisesauce eller whiskysauce. Også rigtig god til. Ja, det lyder lækkert. Så har jeg taget et stykke svinekamp med. Et rødvinsmarineret svinekamp, som er fantastisk stykke kød i grillen egentlig. Egentlig lidt undervurderet. Det har ligget i en rødvinslag i tre dage, og så griller man ellers bare i en kuglegrill, cirka 1,5 til 2 timer. Det bliver simpelthen super saftigt indeni, og så selvfølgelig med sprød svær, så er det fantastisk kød. Måske med lidt hjemmelavet kartoffelsalat til, og så lidt lækkert over for dig. Jeg synes, en hjemmelavet kartoffelsalat kunne man aldrig fejle af, men jeg synes stadigvæk også en god salat lavet af årstidens salat, igen af årstidens grøntsager. Og så vil jeg jo egentlig stå lige og komme i tanke om en pesto. Vi laver en her på soltørrede tomater og med en god vesterhavsost, der er lidt med lidt salt i. Ja. Og så igen det her et godt stykke brød. Det tænker jeg, det kunne være en lækker ting. Og så kan man også lave sådan, jeg kan godt lide kolde sovs. Rør sådan en fermenteret hvidløs mayo op med lidt creme fraiche eller et eller andet op. Og så spise den til sådan en lækker sommerret der, det synes jeg. En let sommerret, uden det bliver for tungt. Lige præcis, ja. Så synes jeg til Kort de Bøffen her, der skal vi have et rigtig godt glas rødvin til. Og så til rødvinsmarineret svinekam, der har Lene nogle rigtig fine specialøl. Og for lige at tage specialølene først, det er Lundum Skov Bryghus, som ligger lige her uden for Horsens, som er vores ølleverandør, om man må. Og den smager rigtig dejligt, så sådan et stykke svinekam. Og der er både en mørk, og så er der en, der er lidt lysere. Og til sådan en dejlig bøf der har jeg jo, nu siger Jesper en rødvin, men jeg har tre slags vin. En rødvin, og en hvidvin og en rosé fra Modavevin, som er dansk produceret. Det er selve vingården ligger nede ved Kolding, og ikke ved egen dernede. Så der kan man jo tage, hvad man... Om det skal være rødvin, hvidvin eller rosé. Ja. Kort de Bøffen her er for øvrigt dansk køkvæg også, så vi bliver lidt i det danske. Og så har vi selvfølgelig dansk svinekød også, som jo er det ypperste i verden, synes jeg jo. Vi er glade for at være en del af et fantastisk handelsliv i Horsens, med god opbakning fra glade og trofaste kunder, og Cityforeningen og Horsens Kommune ikke mindst. Jeg kunne ikke være mere enig, Jesper. Vi glæder os rigtig meget til at se jer igen. Tak for i dag. Hey Jesper, Jesper. Dessert. Vi skal have dessert. En flaske enghaverum og en iskaffe. Selvfølgelig skal vi have dessert. Med lidt vaniljeis og fløde. Tak for det.